Velkommen til. Morten Poulsen fra Arrow. Jeg sidder i vores HP-team, og derved så har jeg også vores Aruba-ansvar. Og i dag så har jeg den store ære at hilse på Lasse Garby, som er ny dansk country manager for Aruba Danmark. Lasse, en kort intro til dig. Ja, og jamen, på Aruba-siden, om du derfor kan sige noget om på kort og lang bane, hvordan ser det ud med Aruba? Ja, jamen tak for det. Jamen, jeg hedder som sagt Lasse og har mere end 25 års erfaring fra IT-branchen. Har primært arbejdet med infrastruktur og netværksløsninger og har arbejdet i store internationale amerikanske virksomheder. Og kender rigtig godt det danske marked, kender rigtig mange af de samme partnere og kunder, som Aruba har. Så det ser jeg rigtig meget frem til. Jeg tror, der er rigtig gode muligheder for at få Aruba-forretningen til at vokse endnu mere, end den gør nu. Og komme op og blive en markant spiller på det danske marked. Så det ser jeg rigtig meget frem til. Altså, I er jo en markant spiller, kan man sige, fordi kvadranten, Magic Quadrant, som alle kender fra Gartner, der har I jo ligget i leaders corner i 13 år i streg. Et af det er flot, men hvorfor ligger I der? Ja, jamen, jeg tror, at det er på grund af den vision og strategi, vi har. Det er på grund af den arkitektur, vi har, som vi hele tiden har løbende videreudviklet. Og senest her med vores Experience First Architecture, som vi har lanceret, som både understøtter virksomhedens brug af cloud, mobilitet, IoT osv., at der har vi et meget klart budskab ud til markedet. Og ikke mindst, at det er en arkitektur, som vi kan levere til kunderne i dag. Tror jeg har været meget afgørende for, at vi ligger nummer et og har gjort det i så mange år. Jeg tror også, at hvis man kigger på de her critical capabilities, som ligger til grund til, for hvor man ligger i Gartner's Magic Quadrant, når man dykker ned i dem og ser på, hvad er det egentlig, hvor er det der, vi adskiller os. Man går ind og måler på, hvordan ligger man på wired og på wireless, hvordan ligger man på SD-branch-løsninger, hvordan ligger man i forhold til multivendor. Og det er jo en af de områder, som vi nok adskiller os allermest på i forhold til vores konkurrenter. Vores strategi er, at vi bygger på en meget åben arkitektur, det vil sige, at vi kan integrere med rigtig mange forskellige tredjepartsløsninger. Lad mig give et eksempel på sikkerhed. Jamen, der integrerer vi med over 140 forskellige sikkerhedsproducenter, og det er der ikke nogen andre, der gør. Det lyder super interessant, Lasse. Og hvis I derude vil høre eller læse noget mere omkring de her kritiske målpunkter, man har for Gartners, så kan I læse mere på Mobile First. Og tusind tak, fordi I kiggede med i dag.